skal ikke grine. Nej, jeg vil ikke. Og så ved du, hun griner, når hun er nervøs. Ja. Jeg kan godt se, hun er lige ved at lægge en stil. Jeg er lige ved at lægge en stil. Nej, hvor lækker. Og spiral. Du klemmer bare i min hånd, hvis det går. Det er første gang, du har været stille så længe. Det er faktisk også gang, hun har været stille i så lang tid. Nej, altså når du er vågen, men nu er du sover. Jeg snakker også i søvn. Og jeg får helt lyst til at forkirke hende. Ja, og hun snorker også. I stedet ved, så. Var det så slemt? Det er nemt lidt. Det var det, jeg sagde, det var ikke så slemt. Må vi så se en lille?